Hvad hvis nu du ved at røre noget, vidste, om det var godt eller dårligt for dig? Hvis du ved at røre et frugt, vidste, om der var pesticider i, eller om det var økologisk? Hvis du ved at tænke på en aktie, vidste, om det var en god investering eller ej? Lyder det spændende? Det mener den her forfatter er muligt. David Hawkins' Power vs. Force. Jeg vil rigtig gerne lige forklare, hvad det går ud på, og hvordan det her hænger sammen med aktier. Men først og fremmest, hvem er jeg? Jeg hedder Bejle Grønbaum, jeg driver bloggen Penge og Frihed, som har til formål at hjælpe dig med at blive økonomisk uafhængig. Hvordan faldt jeg egentlig over den her bog, og hvorfor den spændende? Det var et interview med Monish Pabrai, som er en meget kendt value investor. Han sagde, han nævnte bogen, og så sagde han, at han brugte den her idé. Blandt andet, når han spiser frokost med folk, så vurderer han, om de bidrager positivt i hans liv eller ej. Og den har jeg gået og tænkt rigtig meget over, og jeg forstår det ikke. Hvordan kan man bare spise frokost med nogen og tænke, gode personer, dårlige personer, positivt, negativt? Men jeg tænkte, jeg måtte hellere undersøge, hvad det var for en bog. Derfor tænkte jeg, jeg vil læse den. Og nu hvor jeg læser den, giver det fuldstændig mening, og det skal jeg komme tilbage til. Men først og fremmest lidt introduktion til den her bog. Han forklarer i et af de første kapitler, at hvis du holder noget i din hånd, som er godt for dig, og får en anden til at prøve at presse armen ned, og du skal gøre modstand, hvis det er noget, der ikke er godt for dig, lad os sige, det er fødevarer, der ikke er godt for dig at spise, jamen så bliver du svag i den arm. Hvis det omvendt er noget for dig, som er godt, som er sundt, et økologisk æble, jamen så bliver du ret stærk i armen. Spændende tankegang. Jeg har ikke prøvet det lige med et æble eller med noget, der var usundt, men tankegangen på at for et øjeblik at være lidt uskeptisk med det, så bare sige, lad os sige, at det her er sandt, og så leger vi, så rider vi med på den her tanke. Det han siger i bogen, det er, at alting har energi, og det kan have en negativ energi eller en positiv energi, og så er der forskellige deres, en skala af det, du kan se den her. Helt ned i bunden har du skam og skyldfølelse og apati, som har stærk negativ energi. Op i toppen, jamen der har du kærlighed og enlightenment og forskellige andre ting. Nu vil jeg lige gå igennem de her ting i detaljer, i lidt mere detaljer. Her ser du de negative energiniveauer. Så hvis vi starter ned i bunden, så har du skam. Og skam, nogle der befinder sig i skam, de er direkte farlige. Han siger nogle forskellige ting, som skam, det drejer sig også om at tabe ansigt, det drejer sig om at blive lukket ude af en gruppe. Så hvis man oplever, for eksempel, det kan være helt så banalt, som at man bliver lukket ude af en Facebook-gruppe og har en meget stærk reaktion på det, jamen så er det faktisk, fordi man lige hurtigt kan komme til at dyppe ned her. Vi kan alle sammen bevæge os på de her forskellige energiniveauer, og når man taler om, at en person er på et energiniveau, så er det, fordi man sidder fast på det. Hvis du bliver fyret for eksempel, kan du også komme helt ned og dyppe ned i skamniveauet. Det er derfor, man læser om, at de her frygtelige tilfælde af familie, hvor manden bliver fyret, og så går han hen og skyder hele familien. Det sker sjældent, men altså, jeg har altid undret mig over, det, hvordan det kan ske. Men det er, fordi de dypper helt ned i det nederste energiniveau og bliver ret farlige. Det næste er skyldfølelse. Og skyldfølelse kan føre til vrede. Skyldfølelse er noget, vi bruger rigtig meget, både i retssystemet og når vi opdrager børn. Negativt skal undgås. Det næste er apati, og faktisk kan det være en fordel, hvis man bevæger sig fra skam og skyldfølelse til at være fuldstændig ligeglad og ikke gider gøre noget ved tingene, men det er stadig en meget negativ energi, der er i det. Det her, det er, hvor mange fattige bevæger sig, og man føler ikke noget håb, og de her mennesker føles meget tunge at omgås. Det næste er sorg, og vi kan alle sammen komme ud for at miste nogen og føle sorg, men det er, når man sidder fast i den her. Sorg, jeg troede lige, jeg havde hoppet en over, det har jeg ikke. Der står så også, at hvis man har oplevet sorg tidligt i ens liv, så har man tendens til at sidde fast her. Det gjorde mig lidt bange, fordi jeg har faktisk mistet en forælder, da jeg var barn. Men ideen her er, at man kommer videre fra det, at man ikke sidder fast i det. Ja. Og der så siger han også, at faktisk er sorg jo bedre end apati, så når man ser nogen, som har siddet fast
i apati begynder at græde, så ved man, at de er på vej op i energiniveau, så det er en god ting. Det næste er frygt. Og hvad siger han om frygt? Jamen, frygt kan jo findes på alle mulige områder. Det kan også være frygt for at miste et forhold. Det skaber jalousi, så det er også en stærk negativ energi. Men frygt bliver også brugt rigtig meget i samfundet, når vi forsøger at få folk til at gøre, som vi gerne vil have, de skal gøre. Og så er der begær lyst, det som man på engelsk kalder desire. Og grådighed hører også til her, så hvis du investerer ud fra en, jeg vil have, og sådan, jeg er bange for at gå glip af det her, så er vi faktisk nede i et stærkt negativt mønster. Det næste er vrede, og det er jo tit, at begær og lyst forandrer sig til vrede, når man bliver skuffet, skriver han. Vrede er selvfølgelig også et stærkt negativt sted, men det kan være positivt at bevæge sig derop, hvis man har været nogle af de lavere. Så når man ser, at et meget fattigt samfund begynder at gøre oprør, så er det positivt, hvis de har været nede i apati for eksempel. Det næste er pride, stolthed. Og der siger han faktisk, at militærsystemer bevæger sig på det her niveau. Han siger helt specifikt United States Marine Corps. Kalibrerer, kalder han det, når man måler energien. De kalibrerer til 175. Og det er jo meget mere positivt end apati, hvis man får en person, som har levet i fattigdom fra ghettoen, til at bevæge sig, altså flytte sig fra 50 til 175, hvis man får dem ind i et militærprogram, og de bliver stolte over at få små stjerner og dimser på skulderen. Men det er stadig et negativt mønster. Det er stadig en negativ energi. Nu er vi kommet til det neutrale niveau, som er mod courage. Og det er et sindssygt vigtigt niveau, fordi man går fra negativ energi til neutral energi. Og når man når det her niveau, siger han, så vil livet virke spændende, exciting, stimulerende og udfordrende. Så det er super, super positivt at gå fra det negative til mod. Det, der også er vigtigt ved det her niveau, det er, at personer, der bevæger sig her, de begynder at give mere til verden, end de trækker fra verden. Alle dem, der bevæger sig på de negative energimønstre, de trækker energi ud af verden. De ender med, hvis de vil hele deres liv bevæger sig på det niveau, jamen så ender de med at tage mere fra verden, end de giver. Lidt trist, ikke? Nu begynder vi at komme op i de rigtig positive energiniveauer. Så, her har vi neutralitet. Og at være neutral betyder, at man ikke er investeret i et eller andet bestemt resultat. Og de her personer, som befinder sig på det niveau, de er rigtig, rigtig nemme at komme overens med. Hvad der andet sker, så tænker jeg, nå ja, det er sådan, det skulle være. Roll with the punches, som man kalder det på engelsk. De har ganske enkelt ikke noget behov for at kontrollere omstændighederne, eller udfaldet, eller andre mennesker. De er også lidt svære at holde fast i, fordi de er meget frie i det. Så kommer vi til villighed. Jeg måtte lige indsætte en, jeg havde glemt den før. Og det, der er med villighed, det er, at de begynder at have en vilje til at gøre ting. Og der er den store forskel på de neutrale og de villige, det er, at de neutrale, de gør sådan okay job. De er ikke sådan fantastisk arbejdskraft, men de næste her, de begynder virkelig at ville ting og gøre deres bedste, og de begynder nok også at få nogle forfremmelser. Med accept begynder man virkelig at forstå, at der ikke er noget, der sker, og som er de andres skyld. Det er alt sammen noget, som vi selv er ansvarlige for. Der er ikke noget, der sker for en. Og det her med at miste kærlighed, det kan man ikke, fordi kærlighed kommer inden fra en selv. Det er nogle af de ting, som man begynder at forstå på det her niveau, som kalibrerer af 350. Villighed jo kalibrerer af 310, det har jeg ikke fået skrevet ind. Dem, der har accept, er, at de begynder at tænke meget langsigtet, mere end de tænker kortsigtet, så de begynder at blive rigtig gode investorer også. Accept er også rigtig gode til at styre, både være disciplineret, men også at styre deres egne reaktioner, deres egne følelser. Godt. Det næste er fornuft. Her der har vi videnskabsmænd, advokater, læger. Vi har hjem med en masse bøger på væggene. Det er her, vi har rigtig mange Nobelpristagere. Og det, som er så underligt ved det her niveau, det er, at niveauet i sig selv blokerer for at komme videre, fordi fornuften forhindrer dem i at bevæge sig op på de
højere lag, fordi de højere lag kan være lidt ulogiske, det her med at tro 100% på kærligheden, så kommer der en masse måske videnskabelige argumenter i vejen. Et lille fun fact her er, at Einstein, Freud, Newton og Descartes, de er alle sammen kalibreret på omkring 499. Det er lidt dobbelt at sige omkring, når det er så præcis. Men det siger han altså i bogen. Og det er jo sjovt, fordi det er den høje del af reason, af fornuft. Men der er jo langt op til toppen. De kunne have været så meget mere, men de har nok stået lige ved loftet af, hvad fornuft ligesom kunne rumme. Et sjovt spørgsmål kunne jo så være at spørge, hvor må Warren Buffett og Charlie Munger kalibrere? Jeg vil gætte på, at de var også i den højere del, altså 499 deromkring. Jeg tror ikke, at de krydser over i kærlighed, glæde, fred og oplysning, fordi de er så logiske mennesker. De nok også ligger og støder op mod loftet af fornuft. Fordi det er jo det her med, at man er rationel, når man væger sig på det niveau, og for at kunne komme videre til det næste, bliver man nødt til at være lidt irrationel. For hvad er det næste? Det næste er kærlighed. Og her siger forfatteren, det er jo ikke kærlighed, som vi hører om det i popmusik, altså, åh, jeg længes efter, jeg savner dig. Det er kærlighed, som en slags kærlighed, der rummer alting. Ikke et bestemt menneske, som man bare må eje og giftes med. Det er en konstant kærlighed til verden. Her kommer en til lille fun fact. Kun 4% af verdens befolkning når op på det her stadie af energi, der hedder fornuft. 4% er altså virkelig, virkelig ikke mange. Forestil dig, at du har 100 mennesker, så er det kun 4 af dem. Og det er ikke dem, der befinder sig der. Det er dem, der når op på det niveau. Så resten af verdens befolkning befinder sig under det niveau. Og kun 0,4% når op og rører ved den rigtige kærlighed. Kærlighed til alting. De sidste flyver jeg lidt hurtigt igennem, fordi de, som du kan regne ud, hvis det kun er 0,4%, der opnår kærlighed, så er det meget, meget, meget få, der når op på de andre. Så vi her er vi i Buddha-niveau, så jeg tror ikke, du eller jeg realistisk set kan nå derop. Vi kan arbejde på det, men hvad er det? Glæde er, når man virkelig har indarbejdet kærlighed som en konstant følelse, så vil man opleve den her konstante følelse af glæde, eller joy, som man siger på engelsk. Det næste niveau er fred, som kalibrerer på 600, og han skriver, det er meget sjældent, han skriver ikke, hvor sjældent, der er ikke nogen procenter sat på her. Men han siger, der hvor vi ser det ind imellem i vores alles liv, det er faktisk i kunstens verden, der kan man opleve det. Great works of art, music and architecture that calibrate between 600 and 700 can transport us temporarily to higher levels of consciousness. Vi kan opleve en lille smule af det her, når vi ser store kunstværker. Det næste er oplysning. Her vil individet nærmest blive opløst. Personen, der når det her niveau, vil ikke længere føle sig som et individ, men vil føle sig som en del af det store, som man skriver. They no longer have an experience of an individual personal self, altså separate from others. Spændende. Så vi er virkelig på Buddha-niveau her. Men fun fact. The Big Blue, kan du huske den film? Om ham her, franskmanden, der var god til at holde vejret og dykke ned. Den film kalibrerer faktisk på 700, så det er ret højt. Det kan vi ikke se den i weekenden. Nogle andre hovedpointer for den her bog. Alt under 200 er negativt, det har været igennem. Som jeg nævnte før, Einstein og Newton blandt andet kalibreret på 499, altså lige under 500, og det var der mange andre virkelig kloge hoveder, der gør, og nok også der, hvor Warren Buffett og Charlie Munger kalibrerer. Men det her er ikke en lineær udvikling. Det skal man virkelig huske. Altså en lille forbedring i få procent kan virkelig have et kæmpe impact på dit liv. Desværre er det de færreste, der forbedrer sig over deres liv mere end 5%. De fleste sidder faktisk fast i det her. Hver tanke tæller. Hver eneste gang, du træffer en beslutning, så bruger du det her. Hver eneste gang, så kan du faktisk gå ind og mærke efter, om det er noget positivt eller negativt, der trækker i dig. Og som han siger, universet holder vejret, mens du træffer beslutningen. Fordi det er vigtigt. Hver eneste beslutning, du træffer, påvirker ikke bare dig, men påvirker hele universet. Det hele hænger sammen. Han siger også,
kindness er super vigtigt, altså måske på dansk kan vi kalde det venlighed. Så venlighed eller kindness mod både dig selv og mod andre er den bedste måde at transformere dig selv på og komme op i et højere niveau. Egentlig er det her med, at han siger, kindness mod dig selv, altså det her med at forkæle os selv og gøre noget, vi godt kan lide, og tage et varmt bad om aftenen, bare fordi, jamen gå en tur, når vi har lyst til, det får dig op på et højere niveau, og det er ikke bare godt for dig, men det er godt for hele menneskeheden. Alt, hvad du gør, kommer tilbage til dig. Det vil sige, det du sender ud, det vil på et eller andet tidspunkt vende tilbage. Så hvis du er venlig mod et andet menneske, vil du få den venlighed tilbage. Måske ikke lige præcis af det samme menneske, men på et andet tidspunkt. Så hvis du er gavmild et sted, så vil du få gavmildhed tilbage. Men vi kan ikke forvente, at det lige kommer tilbage på præcis samme måde, af det samme menneske eller i den samme form. Men det kommer tilbage til dig. Power versus force hedder bogen jo. Og der er nogle forskelle på de her to kræfter. Han siger, force bevæger sig altid mod noget. Der er meget friktion, når du bruger force. Det gør power ikke. Power bevæger sig med tingene. Power hænger sammen med medfølelse, og det giver dig en god følelse. Mens force hænger meget sammen med bedømmelse, og det giver dig en skidt følelse i kroppen. Force giver win-lose, mens power giver win-win. Så alting kan jo måles. Hvordan han præcis gør det og når frem til så præcise tal som 499, det skal jeg ikke kunne tale om, men han siger, at du kan faktisk måle ting på en meget basal måde. Du kan mærke, om det er sandt eller usandt, om det er positiv energi eller negativ energi. Og det kan du måle derhjemme med nogle ret basale metoder. Godt. Så den ene metode, det er, at den ene, der skal være to personer, men først den ene skal holde noget i hånden, og så den anden hånd er strakt ud, og den anden person skal så prøve at presse den hånd ned. Hvis du holder noget, som, lad os sige for eksempel, det er noget, der er usundt for kroppen, jamen så vil du føle dig svag, og så vil den anden person ligesom få presset armen ned. Hvis det er noget, der er sundt for dig, som det førnævnte økologiske æble, jamen så vil du være meget stærk, og det vil være umuligt for den anden at få presset din arm ned. Det er jo ikke altid, man lige har en anden person, så er der også nogle metoder uden. Det skal også lige siges vigtigt, hvis bare den ene af de her to personer kalibrerer negativt, så kan man faktisk ikke bruge den metode. Godt. Den anden metode, den kan du bare gøre med dig selv, og der er ideen, at du skal lave et O med din hånd, altså du tager tommelfingeren og, tommelfingeren og langfingeren og laver det her O, og så skal du forsøge at ødelægge det O med den anden hånd. Hvordan du præcis gør det, om du også skal lave et O, eller om det bare er med en finger. Jeg går ud fra det med en finger her. Godt. Den tredje metode, det er at tage noget, der er meget tungt, og sætte det på et bord i cirka i hoftehøjde, og så forsøge at løfte det, mens du tænker på det, som du skal vurdere, hvordan det kalibrerer. Og der kunne du bare tænke på det, du behøver ikke at holde det. Egentlig ret spændende. Da jeg først begyndte at læse den her bog, så fik jeg sådan en aha-oplevelse, fordi jeg tænkte, jeg ved præcis, hvilket energiniveau noget er på. Ja, når jeg siger præcis, så siger jeg selvfølgelig ikke 499, men om det er positivt eller negativt, kan jeg ret hurtigt sige. Om mennesker, om oplevelser, om jamen, nabolag, om en skole. Jeg behøver ikke at stå og løfte noget tungt i hoftehøjde, eller få en anden til at få min arm til at gå op og ned. Jeg kan mærke det. Og det siger han også. Han siger, at hjernen vil prøve at argumentere, men hjertet ved besked. Nu vil jeg lige berøre to ting her til sidst. Det ene er den oprindelige grund til, at jeg ville læse bogen, hvilket var Monish Popeyes idé om, at man kan spise frokost med mennesker og vurdere dem. Og det andet er, hvordan kan vi så bruge det her med investeringer? Kan man vurdere folk så hurtigt, når man spiser frokost med dem, hører dem tale, og så ved, om de har positiv eller negativ allergi, og måske også få en idé om, de taler sandt eller usandt? Jeg vil sige, ja, det tror jeg faktisk godt, man kan. Det hjælper så lidt, at der er en lang liste med ord. Og vis den. Tjøtjøen, kan du se en lang liste? Det kommer jeg ikke til at tage op på skærmen, for det er virkelig, virkelig mange ord lige nu. Men hvert ord kalibrerer. Er det ikke spændende? Jeg skal hilse at sige, at long term, som er jo noget, vi gør, vi investerer langsigtet, er et positivt ord. Immediate er så et negativt ord. De satte dem over for hinanden. Choosing to er et positivt ord, altså det at vælge at gøre noget. Having to er et negativt ord. Og der er rigtig mange. Cheap er et negativt ord. Thrifty, som minder lidt om det, men ikke er det samme, er et positivt ord.
Der er rigtig, rigtig mange ord her, så man kan også lytte til, hvilket sprog bruger de. Man kan lytte til, om de brokker sig, og så kan man jo huske på de her niveauer, hvad de drejede af. Det kan man lytte lidt efter. Er de drejede af stolthed? Er de apati? Men vi kan, jeg er helt sikker på, at ved ikke at sidde og løfte noget tungt, men bare ved at sidde og lytte, og så mærke efter, så ved vi i hvert fald, om folk kalibrerer negativt eller positivt. Det kan godt være, at det kan være helt, helt, helt præcis, men vi får en idé om det. Så det, Manish Popper mener, det er, at han går ikke ud igen med folk, som bevæger sig på de negative niveauer, fordi de vil påvirke ham. Det vil trække ham ned mod det negative også. Jeg fandt lige et interview, hvor Manish Popper taler om den her bog. Det er i den her bog, Richard Weiser Happy, en virkelig god bog. Der siger han, at han læste den her bog, Power vs. Force, i 90'erne, og det har, nu skal jeg sige det helt præcis, it's a huge part of what I believe in. Så han har altså taget den her bog og taget det til sig. Hvis en person så intelligent, altså det kan jo lyde lidt hokus pokus, og så skal du stå med en citron eller et økologisk æble, og nogen skal prøve at presse din arm ned. Men når Manish Popper, som nok kalibrerer på 499, ligesom Newton og de andre så kloge hoveder, når han går ind og tager den her bog til sig, så vil jeg også tage den alvorligt. Han siger, det han især har taget fra den her bog, det er, at der ikke er noget, der hedder at tale usandt. Det er super vigtigt at tale sandt, så det han besluttet sig at gøre i alle sammenhænge. Så man siger, you can't get away with lying to other humans, and that's a very profound idea. Det er jo noget af det, vi måler, så man meget hurtigt kan fornemme, om nogen taler sandt eller usandt. Godt. Hvordan bruger han det så, når det er, han spiser frokost med folk? Manish Popper stiller sig selv et spørgsmål, et simpelt spørgsmål, og det er, will it make me better or worse to have a relationship with this person? Det er det spørgsmål, han stiller sig selv, når han har spist frokost, eller hvad han nu har lavet med dem. Han siger så, if the answer is worse, I'll cut them out. Han tilføjer så, most people don't pass the smell test. Au. En vigtig pointe med den slags spørgsmål, man skal stille, er faktisk, at det er vigtigt at stille spørgsmål, hvor der kan være et ja eller et nej svar på. Will it make me... Åh, lad os lige se det her spørgsmål. The answer is worse. Det er jo ikke et ja eller nej spørgsmål. Det er ikke noget vrøvl. Will it make me better or worse to have a relationship with this person? Der kan man faktisk ikke lave armtesten her. Hvad skal den sige? Ja til worse eller ja til better? Så det, man skal spørge, er, man skal stille et spørgsmål, som der kun kan blive svaret ja eller nej til. Som for eksempel, er det her æble godt for mig at spise? Ja. Nej. Is the CEO telling the truth? Mundmannis Popeye sidder og laver de her forskellige tests med armen, eller fingrene, eller løfter noget fra hofteniveau. Det tror jeg ikke. Han bruger sin mavefornemmelse. Og det var det, jeg sagde før. Vi behøver ikke de her tests, for du ved allerede svaret. Hvordan bruger vi så det her som investorer? Når vi investerer med min metode, så undersøger vi jo rigtig meget, hvad vi investerer i. Vi læser årsregnskaberne, vi laver en checkliste, hvor vi stiller masser af spørgsmål. Forstår vi produktet? Kan vi lide ledelsen? Hvor meget gæld er der i virksomheden? Har de konkurrencefordel? Og så videre, og så videre, og så videre. Vi får rigtig meget information. Og til sidst så sidder vi så med al den her information og skal træffe en beslutning. Det er faktisk ikke altid så nemt. Og det er så her, at du skal bruge din mavefornemmelse, kan man jo også kalde det her. Du skal stille dig selv spørgsmålet med at bruge kroppen til at svare. Men først når du har al den information, du skal bruge, du skal lave din research. Du kan ikke bare tage et eller andet, du ikke kender, og så bruge det som en citron i hånden og få nogen til at trykke på din arm. Det får du altså ikke noget godt afkast af. Men når du har al informationen, så må du sætte dig ned og så mærke efter. Hvad fortæller din mavefornemmelse dig? Og så er jeg ret sikker på, at du godt vil kunne finde et svar. Så det her er også noget, vi kan bruge som investorer. Fik du noget ud af den her video, så giv en lille like. Jeg bliver så glad, din måde at sige tak på. Og husk at følge med på min kanal.